mere end dit, jeg har her. Nå. Kan jeg godt klare det med mig? Måske. Nej. Hvem skal så være sur på dig? Og fortælle dig, hvad du gør forkert? Og hvem skal så spørge dig, om du vil have et bad, fordi du lugter? Og hvem skal så låne dig en tandbørste, når du sover ude? Jeg skal lige vise dig. Jeg viser dig det lige. Du skal ikke holde mit fod. Se, den der. Jeg var 15 år, da jeg mødte Isabelle. Jeg tror lige, jeg vil fylde 16. Men når man siger sådan nogle ting, du er fandme ubehageligt, det får mig bare til at lyde som om, at jeg bare hele tiden er efter dig. Og jeg hele tiden er sådan, ej lad os være kærester, lad os være kærester, lad os være kærester. Som om, at jeg bare er totalt ulykkelig forelsket over dig hele tiden. Jeg slog op med Isabelle sådan et par uger inden den dag, hvor vi skulle have haft årsdag. Så fandt vi ligesom ud af efterfølgende, hvor det måske ikke var så gode til det der med at slå op. Jeg ved ikke, at vi ikke skal ses, og det her ting ud på nettet. Det er der heller ikke. Men hvorfor skal vi så ikke ses? Fordi at ved at have dig tæt på, føler jeg også, at jeg meget let kan blive meget såret. When you ask me if I'm sure, I am not. And I can't when you give me nothing, sure, I am not. Give me nothing back. You give me nothing. You give me nothing back.